Claus Jensen, en fantastisk 2-1-sejr her i Lyngby. Hvordan så du kampen? Hvordan så jeg kampen? Det er et dejligt spørgsmål. Jamen, jeg synes, altså først og fremmest en fuldstændig formidabel indsats, synes jeg. Hele holdet, hele truppen mega stolt af det, vi går ud og laver i dag. Vi var dygtige, synes jeg, i flere faser i kampen til at få det, vi også gerne vil i spillet. Jeg synes, vi var farlige. Vi havde mange af de løb, som vi gerne ville have. Og så var vi også dygtige, synes jeg, i de faser af kampen, hvor Lyngby havde os lidt under tryk. Fordi det har de selvfølgelig også, og har en på stolpen, har en på overlæggeren. Og det er også det, man forventer, når man møder et af de absolut bedste hold i rækken. Og det synes jeg i dag, vi fik vist, at vi arbejdede for hinanden. Vi stod sammen hele kampen igennem og får en fuldstændig fantastisk sejr. Det er jo ingen hemmelighed, vi har fået en resultatmæssigt lidt tung start på foråret. Var det en lettelse med den her sejr? Nej, altså en lettelse, det ved jeg. Det har jeg sgu ikke tænkt over, Frederik, om det var en lettelse. Jeg tænker, det var... Nej, det synes jeg ikke, det var. Jeg synes, vi har godt vidst, at vi er gået ind i den her turnering nu her og skulle møde top 4. Jeg synes, der har været masser af gode ting, vi har kunne tage af de første præstationer, når man så ligesom tager resultatet væk, som er selvfølgelig ikke er uvæsentligt. Men vi har godt vidst, at vi skulle ramme vores topniveau her i starten. Og jeg synes, at vi har været undervejs nu her, også fra sidste weekend. Og det synes jeg også, vi så i dag. Der var rigtig meget energi i holdet i dag. Jeg synes, vi har arbejdet stenhårdt for hinanden. Det er det, vi har fokus på. Og så selvfølgelig noget individuel kvalitet i begge ender af banen, når vi havde brug for det i dag. Så ja, fantastisk. En sejr mod en af oprykningsspejlerne til Superligaen, det må være en sejr, der går lige stoltheden. Ja, selvfølgelig er det det, og det er igen, vi kom herinde med respekt for modstanderen selvfølgelig, men også en tro på det, vi kan, og vi kan præge kampene med. Det er altid sådan, vi spiller fodbold, og det synes jeg også, vi viser i dag. Så et super godt hold, som vi møder i dag, har kæmpe respekt for Lyngby, også min egen gamle klub, og det de har, det er en sæson, de også har gang i. Men vi troede på, at vi kunne komme herind og være virkelig også at stå sammen, kan man sige, i vores organisation, og så være farlige på at få en masse løb igennem linjen og så videre med vores fodbold, at vi kunne have gå efter muligheden for selvfølgelig at få de 3 point, og det fik vi jo så til sidst. Og de 3 point, det sender os jo op på en foreløbig 6. plads, som bliver adrækket til det her oprykningsspil. Hvad tænker du om hele den dyst derop? Jeg tænker først og fremmest, at det var 3 fantastisk vigtige point for os i vores tilbagevenden til første division. Det har vi snakket om hele året. Vi skal virkelig have respekt for den del, selvfølgelig. Vi skal have point. Alle point er vigtige i det år, vi er i gang med. Og så er det klart, at nu har vi sådan lidt en finale på fredag mod Horsens, hvor vi i hvert fald er i spil til den 6. plads, og det havde vi alle sammen drømt om efter aftens kamp, så det glæder vi os selvfølgelig helt vildt meget til, men aller vigtigst, at vi kom på tavlen, fik den første sejr her foråret, betyder rigtig meget for os. Og netop den her kamp mod Horsens næste fredag, der er lagt i kakkeloven til en stor fredag aften i Londons Bank Park. Det tænker jeg, det bliver forrygende, så kom ned og vær med, så gør vi alt, hvad vi kan i hvert fald for at være i spil til den 6. plads.